Kom, flyv! Nej, så tæt på comebacket. 4. advent. Vi er tilbage igen. Tæt på jul. Vi glæder os. Noget, I også kan glæde jer til, det er dagens præmier. 2 gange green fee til Fredericia. I kan også komme herned og spille 2 timer. Og så smider vi lidt gavekort på 150 kroner til Green Up Golf. Alt I skal gøre, det er nu, altså lige nu, gå ned i kommentarfeltet og skrive, hvem af Andreas og jeg, der vinder det her par 4-hul på 415 meter med out of bounds i venstre og vand i højre. Ren head to head. Hvorfor skyballer jeg den sådan? Shit, den er høj, mand. Ja. Men den er fairway. Men den er satme ikke ret lang. 200 meter. Nej, den ser våd ud. Den ser våd ud. Nej. Nej. Ej, hvor er jeg heldig, jeg får en chance til. Der kom noget der. Den flyver simpelthen bare lige min med 100 meter. Hop højre. Men se der. Nu har jeg jo alt at vinde, efter jeg smed det i, og nu går du den hårde vej. Den er jeg ked af at sige, den er ikke i vandet, men den er til gengæld trukket venstre. Med mindre, hvad? Kom, flyv! Nej, så tæt på comebacket! Den er tæt på den her, så har du alle muligheder for stadigvæk at vinde. Sæt dig. Skal den ned? Ja. Jeg skulle også have været nede for bare lige 20 meter siden. Hvad siger farten på den? Oj! Oj! Det er godt. Jeg var sikker på, at den var for kort. Hvis jeg skal have nogen som helst chance, så skal den her ind for en gimme. Kom. Det er et rigtig, rigtig godt forsøg. Ej, hvor er det flot. Går han med livrem og seler? Nej, jeg troede den... Jeg var sikker på, at den ville gå nedad. Vi kan jo konkludere en ting. Du taber kun med 1 slag. Jeg tager med 1 slag. Svaret var altså mig. Tak for, at I har fulgt med de sidste 4 søndage nu. Alle dem, der støtter os med præmier, gå ind, tjek dem ud, følg dem, køb nogle af deres ting. Så kan det jo være, at vi kommer tilbage på et senere tidspunkt med noget, der er lige så fedt. Jo mere I støtter dem, jo mere støtter I os. Tak for at se med, og glædelig jul. Hej.